Velkommen til den her video. I dag skal vi lave blodig popcorn. Det første vi skal, det er at vaske vores hænder i blod. Vi skal bruge popcornmajs, du kan også bruge færdigkøbte eller mikrobølgeovn, olie, flormelis, rød frugtfarve. Det første vi gør, det er at lave popcorn. Så er popcornet færdig. Nu skal vi lave glasur. Vi skal bruge flormelis og rød frugtfarve og kogende vand. Så skal jeg mixe det. Og så skal du på bagepapir. Wow, de ser gode ud. Skal vi bare ikke sige klap ret smag? De får 10 skelet ud af 10. Husk at like og subscribe. Kan du lige skrive ned i kommentaren, om du laver dem i sådan en der, mikrobølgeovn eller bare køber. Vi ses i næste video. Peace.